Hej, det er Søren fra grilltips.dk her. Der er mad i grillen. Og det her det er en klassisk dansk ret. Det er nemlig forloren hare, som lige lidt skal serveres med nye kartofler. Dejlig varm rødkål, brun sovs, lidt tyttebær og en håndfuld franske kartofler. Jeg har lige smidt termometeret i for at være sikker på, at jeg når de der 74 grader, som sådan et farsbrød skal have for at være gennemstegt, men samtidig så det ikke bliver tørt. Så tjek lige opskriften på forloren hare. Det er en klassiker, og du kan sagtens lave den i grillen. Velbekomme.